så vores ekspert. Hvad synes du om det program? Jeg synes ikke, det er særlig godt, fordi for det første, så kommer der flere orkaner. Så vandstanden, den stiger jo, fordi op på Grønland, så bliver det jo varmere, og så smelter isen. Og der er også noget at gøre det her med drivhuseffekten, med CO2. At vi udleder så meget CO2, at drivhuseffekten bliver større. Det ender med, at jordkloden der bliver varmere, og det er jo særlig godt. Okay, jeg har tegnet jordklod her, og det er jo brugt til at påvise drivhuseffekten. Eller jeg vil ikke påvise den, jeg vil bare vise min tegning. Vi udleder CO2 for biler og forskellige ting. Altså så lægevand, den og det der flyver så, og så bliver der dannet drivhusgasser her. Og jo mere CO2 vi udleder, jo større bliver drivhuseffekten. Så når der kommer sollys ind, så skulle vi meget gerne gå ud igen. Men det er, drivhusgassen her, den reflekterer det, så går jeg tilbage til jorden. Så bliver den egentlig dannet sådan der. Og altså den skulle meget gerne gå sådan her, hvis der går sollys ind der, så skulle den meget gerne gå ud. Og jo flere drivhusgasser der er oppe i luften, jo sværere bliver det for sollys at slippe væk.